Hvad er det, du danser? Det er the Schmetterlingsweg dans. Schmetterlingsweg? Ja. Er det en speciel dans, man skal danse, når man går her? Ja, det skal man. Okay. Læste du ikke det på skiltet for lidt siden? Nej. Men du skal da læse, hvad der står, eller man skal jo følge reglerne, ikke? Det er rigtigt.